sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag, jeg sikkert undrer mig over hvorfor jeg ikke har vist jer den her. Fordi det er en powerbank. Powerbank, godt nok, der står den med på. Og det er sådan en, der går i strøm. I kan se, der er sådan en knap her, som jeg trykker på. Så ved jeg ikke, om I kan se en skid. Og så lyser den blåt. Det kan man lave 5 telefoner op. Og virkelig smart også, hvis man skal ud og rejse eller sådan noget. Så ja, den vil jeg gerne anbefale til jer. Og I kan købe den i Harald Nyborg, og koster ikke en skid, så den vil sagtens anbefales. Så tusind tak fordi I så den her video. Hvis I gerne vil se mere af det her, hvor vi spekulerer over flere ting, det kan være lidt forskelligt, så husk endelig at smide like på den her. Og frem for alt husk at skrive en kommentar og subscribe. Mit navn er Nikolaj Vending. Hej.